starte liggende på gulvet, på ryggen. Og de skal starte med nogle øvelser, hvor de arbejder kredsløbet i benene igennem. Så læg dem ned på ryggen og bøj knæene. Og så læg den ene lægmuskel op på det andet bens knæ. Og her skal de starte med at knuppe frem og tilbage, så de får massage på lægen. Så de kører og knupper lægmusklen. Og kom så lidt omkring på den. Og så skal de til at vippe med benet, så tag fat i knæhæsen, og så vip benet op og ned. Og samtidig trykker de med hænderne. Arbejder dem ned efter på bagsiden af lårene. Så er det det andet ben op på knæet med lægen, og så knuppe. Tit er den øm på indersiden lægmusklen. Og så tager de fat på bagsiden.